Tyrkiet befinder sig på grænsen mellem Europa og Mellemøsten, og har altid fungeret som et unikt bindeled mellem de to kontinenter og kulturer. Landet udsprang fra det gamle Osmannerrige, som blev ændret til det moderne Tyrkiet i 1923. Tyrkiet er i dag et land præget af en stærk nationalisme, som er skabt af landets fader, Mustafa Kemal Atatürk. Atatürk har en kæmpe indflydelse på Tyrkiet og dens indbyggere, men især igennem de seneste 13 år har regeringen taget en drejning væk fra Atatürks værdier og politik, med Erdogan som den nye frontmand. Derfor har vi besluttet os for at undersøge, hvem Atatürk var, hvilken indflydelse han har haft på Tyrkiet, om den indflydelse stadig står lige stærkt i dag, eller om den er troet af Erdogans nye politik, som har præget Tyrkiet igennem de seneste 13 år. Vores problemformulering lyder derfor således. Hvor meget fylder Atatürk og hans værdier og politik i Tyrkiet? Med under spørgsmålet, hvem er Atatürk? Hvilken betydning har for Tyrkiet? Og Atatürks politik og værdier troet? Atatürk var en tyrkisk officer og politiker, som grundlagde den moderne tyrkiske republik. Det skete i 1923, hvor han blev landets første præsident. Som ung officer i den osmanniske hær sluttede Atatürk sig til ungtyrkerne, der ønskede reformer og modernisering. Under 1. verdenskrig spillede han en fremtrædende rolle i det vellykkede forsvar af Gallipoli-halvøen. Dette gav Atatürk et ry, der nåede langt ind i fjendens rækker, og vakte stor håb og loyalitet blandt den tyrkiske befolkning. Atatürk blev leder af en fast sammentømret og slagkraftig national tyrkisk modstandsbevægelse, og det lykkedes ham at mobilisere den tyrkiske befolkning og overtage de vestlige stormagter til at anerkende de tyrkiske nationale krav. Ved Lausanne-freden i 1923 sikrede Atatürk fuld afhængighed for Tyrkiet, som en udråb til republik, hvorved det osmanniske sultanat blev afskaffet. I 1924 brød Atatürk endegyldigt med århundredets osmanniske tradition igennem afskaffelsen af kalifatet, og til sin død søgte han at gennemføre en omfattende sekularisering af samfundet. Således afskaffede Atatürk i 1928 islam som statsreligion, og samtidig blev det arabiske alfabet erstattet med det latinske, samt han i 1934 gav kvinderne valgret. Disse massive ændringer er en af grundene til, at han blev hyldet så meget den dag i dag. Vi har lavet nogle interviews med nogle personer, som har stor viden og indsigt i emnet. He did something very hard. So, even separating religion and the government stuff from each other, it was really hard for all Turkey because everybody was Muslim and everybody was thinking that it will be an Islamic country, and then he said that it will be a republic. So, he changed the school system, and the modern school started with also Atatürk time. So, we can count a lot, but another thing is very important. Our economy also is built up a lot of factories. Der er stadigvæk hans billede alle vegne. Der er stadigvæk alle de her militære socialdemokrater, hele det gamle elite, farer jo stadigvæk hen til Atatürks grav, når der sker noget stort i Tyrkiet. Der står der tusindvis af sådan nogle CHP-typer, Atatürkister, kemalister og sådan noget. Sådan et lille billede af Atatürk, sat pas på sikkerhedsstå på brystlommen, så slår det der og ser ængstelig over Atatürks grav og sådan. Det ligger latterligt, altså for en politiker, der har været død siden i midten af 30'erne og sådan, ikke? Men det er stadigvæk sådan, som folk opfatter det, ikke? Man kan stadigvæk møde folk som jer og have en anden snak om noget, der foregår i Tyrkiet, og så pludselig kan man forstå, at det de siger, at det er fuldstændig besatte af Atatürk. Jeg synes, det er fantastisk, og det er nærmest blevet grådet ved tanken om, at han er død. Børn græder stadig i skolen, den dag de får at vide, at Atatürk er død. Det hele er så inficeret med den der tanke. Men igennem de seneste 13 år har Erdogan siddet på magten i Tyrkiet. Erdogans regering har taget en stor drejning væk fra Atatürks værdier og politik, ved at blande stat og religion sammen, blandt andet. Og Erdogan bruger islam som en stor politiske middel til at vinde befolkningens stemmer. Nogle mener, at denne nye politik mindsker Atatürks indflydelse, hvorimod andre mener, at hans indflydelse vil blive den samme. Vi har snakket med en politiker fra Atatürks gamle parti, CHP. Politikeren fra CHP mener ikke, at Atatürks værdier er troet, trods Erdogans modstridende politik igennem de seneste 13 år. Han begrunder Atatürks store indflydelse hos de unge som grund. Journalisten Martin Sjælsø mener dog noget andet. Jeg tror, der er mange, der godt kunne tænke sig, ikke en bortoperering af Atatürk, men måske bare en genfortolkning og måske mere normalisering af hans arv og forståelsen omkring hans arv. Og der er det klart, at AKP er jo fortaler for den kamp. Altså, de vil jo gerne til religion fri, gerne have, at folk selv definerer deres religion. Det er jo i strid med Atatürks principper, at ideen som Atatürks arv er blevet forstået, altså den idé, som er blevet forstået omkring Atatürk bagefter. Vi kan til sidst konkludere, at Atatürk stadig har en kæmpe indflydelse i Tyrkiet.
men nogle mener, at hans værdier og politik er svækket i dag, hvorimod andre mener det modsatte. Tyrkiske nationalister som politikeren fra CHP mener, at hans indflydelse vil blive uændret, blandt andet fordi det er den unge befolkning, der går oprør mod den nuværende regering. Men hvis vi spørger vores danske journalist Martin Selsø, så er Atatürks indflydelse blevet mindre, grundet de seneste 13 år med Erdogan i spidsen for Tyrkiet, og hans ihærdige forsøg på at erstatte Atatürk. Det stiller os til sidst med spørgsmålet: vil Atatürks indflydelse og magt svinde ud i fremtiden, eller vil den forblive stærk og indflydelsesrig i det moderne Tyrkiet?